Fluebinding er en dejlig hobby. En hobby, der kan dyrkes året rundt, uanset vejr og vind. Når vi binder vores egne fluer, har vi alle muligheder for at bruge de erfaringer, vi har fået ud i fiskevandet, til at kreere nye fluer og forhåbentlig bedre fluer. I denne film binder jeg 6 forskellige fluer. På hver mønster bliver der vist nye teknikker, og hen ad vejen bliver der givet en masse små tips. Den første flue, jeg vil binde, er en gammel klassiker, nemlig Mickey Finn. Mickey Finn kan bindes i mange størrelser. De størrelser, jeg bruger mest, er størrelse 6, 8, 10 og 12. De største fluer bruger jeg, når vandet er koldt, og de små, når vandet er varmere. Start altid med at dække krogen med et lag bindetråd, så materialerne ikke glider, når de skal bindes ind senere. Det første materiale, jeg binder på, er oval sølvtinsel. Jeg binder altid ribben ind ved krogøjet, på den måde får jeg en pæn og jævn krop. Den flade sølvtinsel, jeg bruger, er en mylertinsel, med guld på den ene side og med sølv på den anden. Mylertinsel har den fordel i forhold til de gamle metaltinsler, at den er saltvandsbestandig, og selv efter den er brugt mange gange, er den som ny. Den flade sølvtinsel binder jeg også på ved krogøjet. Mickey Finn er en effektiv flue. Faktisk er den så god, at den på et tidspunkt indgik i de amerikanske piloters nødudrustning. Så kunne de jo altid fange sig en fisk, hvis de faldt ned i et øde terræn. Grunden til, at jeg lægger 2 lag tinsel, er, at jeg får en pænere krop og en mere holdbar krop. Når den ovale sølvtinsel er tørnet op over kroppen, binder jeg den ned under krogen. Så generer den ikke, når vingen skal bindes ind. Mickey Finn bindes traditionelt, som her med bocktail som vinge. Men man kan også bruge andre materialer, f.eks. marabu, polarrev og kalvehale. Når jeg bruger Mickey Finn i stille vand, bruger jeg ofte marabu eller polarrev som vinge, fordi de materialer giver fluen meget mere liv i vandet. Efter jeg har bundet et bund gul bocktail ind, tager jeg et bund rødt, så vingen bliver tydeligt lagdelt gul, rød, gul. Hvor lang vingen skal være en smagssag. Jeg kan godt lide en lang vinge, fordi jeg synes, det giver fluen mere liv i vandet. Teknikken med at lave en lille lykke mellem tommel og pegefinger gør, at vingen kommer til at ligge helt præcist, uden at nogle af hårene ruller om på siden af krogen. Bocktail er et glat hårmateriale, og for at vingen ikke skal glide af under fiskeriet,
giver jeg altid hårde enderne en dråbe lak, inden jeg afslutter fluen. Bemærk, hvordan lakken bliver presset ind i både hårene og bindetråden. Jeg slutter fluen af med at lave en finish-knude, som er en stærk knude. Det ser måske lidt kompliceret ud, men det er faktisk ikke så svært. Nu er fluen næsten færdig. Det eneste jeg mangler er at lakere hovedet. Lakken jeg bruger er meget tynd. Det betyder, at den trænger dybt ind i trådene, så jeg får en stærk flue. Goldhead Woolly Bugger er ikke mere end et par år gammel, men den er allerede mange fisk på samvittigheden. Kuglen jeg monterer er messing og giver fluen vægt foran. Det gør, at fluen kommer til at virke lidt ligesom en jig i vandet. Fluen kan bruges året rundt til både havørred, regnbueørred og bækørred. Jeg har brugt fluen mest på kysten og i åen, men det er også en fin flue til put and take. Ligesom på mikkefin binder jeg ribben ind foran på krogen. Ikke kun for at fluen skal være pæn, men også fordi det gør fluen stærkere. Goldhead Woolly Bugger skal have en langhåret krop. Derfor laver jeg dubbingkroppen i en trådlykke. I trådlykken sætter jeg et dubbinghjul, som skal holde trådene fra hinanden. Imellem trådene ligger jeg så en stribe dubbing. Det er vigtigt at fordele dubbingen godt mellem trådene, så får fluen en ensartet krop. Når dubbinghjulet snorer, låses hårfiberne fast mellem de to tråde. Nu er dubbingen klar til at blive tørret omkring krogen. Læg mærke til, hvor busket fluen bliver, og hvordan hårfiberne stritter ud til alle sider. Når fluen kommer i vand, vil alle disse hårfiber virke meget bevægelige og levende i vandet. Haklet jeg bruger til fluen er en grislig sadelfjer. Bløde hakler er at foretrække til våde fluer, hvor strømmen ikke er alt for hård, fordi de pulserer mere i vandet. Inden jeg binder haklet på, forbereder jeg det ved at trække hakkelfiberne bagud og klippe haklet over. På den måde bliver der en lille trekant af afklippet hakkelfiber, som gør, at hakle sidder bedre fast, når det er bundet ind.
Inden jeg tørner haklet, fugter jeg fingrene og trækker hakkelfiberne bagud. Haklet låses med ribben, som jeg så tørner op over kroppen. Modsat vejer haklet, så haklet bliver låst helt fast. Når ribben er tørnet og bundet ned, kan det ikke undgås, at nogle af hakkelfiberne sidder forkert, men det rettes let med en dubbingnål. Til sidst bruger jeg også på denne flue ved finishen til at binde knuden med. Og så skal vi ellers ud på kysten og se, om fluen kan fange fisk. Bullethead modler en rigtig overflade flue, på grund af de luftfyldte hjortehår. Efter jeg har bundet halen og ribben fast, laver jeg tinselkroppen på samme måde som på Mikifin. Modler kan enten fiskes på en sinktipline eller synkeline, hvor fluen går dybt i vandet og laver en trykbølge. Eller også kan de fiskes på en flydeline, hvor fluen streamer i overfladen. Jeg bruger som regel flydeline om natten og synkeline om dagen. Materialet jeg bruger her hedder Crystal Flash. Det giver en masse små reflekser og glimt i vandet, så brug det sparsomt. 5-10 strå er rigeligt til at give liv i vandet.
Som overvinge bor jeg polarræv. Det er et stærkt og samtidig levende materiale. Den normale måde at lave mottlerhuder på er at binde flere bund af hjorterhår fast på krogen, hvorefter de klippes i fasong. Metoden jeg bruger her er enklere og giver pæne runde huder. Læg de to første tørne tråde løst og stram dem så langsomt til. Inden jeg fjerner sugerøret igen, retter jeg hårene, så de kommer til at sidde pænt på fluen. Med samme metode som før, hvor jeg først lagde to løse tørn og langsomt strammede til, dannes der nu et fint kugleformet hoved på fluen. Knude laver jeg med whip finisheren. Til sidst stusser jeg fluen på undersiden, så den kommer til at vende rigtigt i vandet. Det eneste, der nu mangler, er at give tråden et par dråber lak, og så er fluen klar til at komme med på tur. The Orange er den næste flue, jeg vil binde. Den er god til åens regnbuer og bækørder, og så er den også en rigtig god flue til Put-and-Take-søens regnbuer. På denne flue vil jeg gerne have en pæn og jævn dubbingkrop. Derfor tvinder jeg dubbingen på bindetråden med tommel og pegefinger. Mens jeg tørner dubbingen på krogen, styrer jeg den med pegefingeren, så den kommer til at ligge pænt. Inden jeg tørner tinslen op over kroppen som rib, laver jeg først en lille tag bag kroppen. Bemærker jeg, at tørner ribben modsat vej af dubbingen, på den måde får jeg en tydelig rib på fluen. Også på denne flue bruger jeg polarræv som vinge. Men fluen kan også være god med en vinge af enten marabu, kalvehale eller egernhale. Vingen skal være kort,
så jeg klipper den til, inden jeg binder den fast. Nu er fluen klar til at få monteret fronthaklet. Jeg vælger et hanehakkel, der passer i størrelse til krogen, og som tidligere klipper jeg haklet til, så der dannes en lille trekant, så haklet kommer til at sidde godt fast. Inden jeg tørner haklet, fugter jeg fingrene og trækker hakkelfiberne bagud. På den måde kommer haklet til at ligge som en krave omkring krogen. Bliv ved med at trække fiberne bagud for hver tørn, der lægges. For at presse de forreste hakkelfiber bagud, lægger jeg nogle tørn bindetråd på den forreste del af haklet. På den måde dannes der også et flot hoved på fluen. Nu er fluen næsten klar til brug. Jeg mangler bare at afslutte fluen med min finishknude og give hovedet et par dråber lak. Og så skal vi ud til åen og se, om fluen kan overliste en af de kredsende bækørder. Næste flue i stikket er tørfluen Blue Don. Blue Don er en gammel klassisk tørflue, som igennem mange år har taget både bækørder og regnbueørder. På det klassiske mønster var vingen lavet af fjer, men nu erstatter mange den med en vinge af polygarn. Det gør fluen både lettere og hurtigere at binde. Til halen bruger jeg fjerstråler fra et Blue Dawn farvet hakkelfjer.
Fjerstrålerne er spændstige og får sammen med haklet fluen til at stå højt og flot på vandet. Til at binde halen ind, bruger jeg samme teknik som tidligere med at lave en løkke mellem tommel og pegefinger. Nu skal vingen bindes fast. Polygarn er syntetisk materiale og suger næsten ingen vand. Det gør materialet velegnet til tørfluer. Garnet er dog lidt for tykt til tørfluer i små størrelser. Derfor deler jeg det i to stykker. Hvis fluen skal bruges under dårlige lysforhold, kan det være en god idé at bruge en vinge af hvidt polygarn. Det gør fluen mere synlig på vandet. For at få vingen til at stå lige op, laver jeg med bindetråd en lille knold foran vingen. Kroppen laver jeg på samme måde som på vådfluen. Duppen jeg bruger er syntetisk, som ligesom vingen heller ikke suger vand. Jeg tvinder dubbingen på tråden med uret, for at få en pæn og jævn krop. Gjorde jeg det imod uret, vil jeg få en ulden krop. Jeg tørner dubbingen på krogen, så kroppen slutter et par millimeter før vingen. Så er der god plads til at hakle. Vær omhyggelig med at udvælge et hakle i rette størrelse. Det er nemlig vigtigt, at haklet passer præcis til krogstørrelsen, ellers vil fluen flyde dårligt. Hakkelmåleren er et godt hjælpeværktøj til at bestemme haklets størrelse. Krogen, jeg har i stikket, er størrelse 14, og det skal hakle også være for at passe perfekt. Som tidligere klipper jeg den overskydende del af haklet af og gør det klar til indvinding. Læg tre tørn af haklet bag vingen og resten foran vingen. Det er vigtigt at lægge tørnene så tæt som muligt, for jo flere tørn der er, jo bedre flyder fluen på vandet. Ude i fiskevandet er det en god idé at behandle fluen med tørflumiddel, f.eks. fedt eller spray. Det gør, at fluen ikke så let suger vand og derfor ikke behøver at skiftes ud så tit. Til slut laver jeg et lille hoved foran haklet. I stedet for whip finish knuden laver jeg denne gang et par halvstik som afslutning. Det er ikke helt så stærk en knude, men til en lille let tørflue betyder det ikke så meget. Som sædvanligt får hovedet et par dråber lak, og så er fluen klar til at blive inspiceret af åens kredsende regnbueørreder og bækørreder.
Den sidste flue, jeg vil binde, er en lakseflue, nemlig Green Highlander med stagwing. Green Highlander består af mange forskellige materialer. Flos, bindetråd, tinsel, crestfjer fra guldfasan, sæluld, grønne og gule slappenfjer, struseherl og hakkel. Klassiske laksefluer har altid stået som noget af det ypperste inden for fluebinding. En lakseflue er noget af det sværeste at binde, for slet ikke at tale om de mange eksotiske materialer, der skal bruges til fluen. Den dansk-amerikanske fluebinder Paul Jorgensen ville gerne forenkle laksefluerne, men alligevel bibeholde så meget af det oprindelige som muligt. Derfor udviklede han stagwing-teknikken, hvor vingen består af billige slappenfjer i stedet for de eksotiske materialer. Efter at have bundet tag og tipind, skal halen nu bindes på. Halen består af crestfjer fra guldfasan, som er et fast bestanddel på næsten alle klassiske laksefluer. For at afsløre fjerens rigtige kurve, fugter jeg fjeren, inden den bindes ind. Botten, som er sort struseherl, bindes ind foran halen. Jeg klipper ikke det overskydende materiale fra bot og hale af, men lader det danne underlag for kroppen, som på den måde bliver fyldigere og pænere. Ribben gøres fast under krogen. Den bagerste halvdel af kroppen, som består af gul flos, er nu klar til at blive bundet ind. Når det drejer sig om større stykker af krogen, som skal dækkes med flos, sætter jeg flossen i en trådholder. Det gør det hele meget lettere at styre.
Forkroppen består af sæleuld. Sæleuld er et svært materiale at duppe på tråden. Derfor vokser jeg tråden, inden jeg tvinder dubbingen på. Der findes mange forskellige slags dubbingvoks. Det vigtigste ved en god dubbingvoks er, at den er klæbrig uden at klumpe på tråden. Ligesom tidligere, tørner jeg ribben modsat af de øvrige materialer. Det betyder både, at jeg opnår en tydeligere rib, men også at ribben låser kropsmaterialerne bedre fast. Inden jeg binder det falske hakkel ind, vendes krogen i stikket. På den klassiske Green Highlander er der et grønt parmahakkel hen over den forreste del af kroppen, ligesom det falske hakkel er mere fyldigt. På denne Stackwing-udgave har jeg forenklet dette noget, så fluen er lettere at binde. Slappenfjer kommer fra haner. De er kendetegnet ved, at fjerstrålerne er lige lange på begge sider af stammen. Det gør dem velegnet til vinger. Jeg klipper to stykker fjer ud på ca. 1 cm længde. Læg mærke til, at jeg lader et stykke af fjerstammen være tilbage som en slags håndtag. Det gør fjerstykkerne lettere at arbejde med. Jeg bruger en tandbørste til at børste de to fjer ind i hinanden, og det er det, der er hele ideen med stackwing-teknikken. Der er to ting, man skal passe på, når fjerne skal børstes sammen. For det første må tandbørsten ikke være for hård, og for det andet må man ikke børste for hårdt, da fjerne ellers ikke vil hæfte sammen ordentligt. Jeg binder hele vingen ind i én arbejdsgang. Det er også en af fordelene ved stackwing-fluerne, hvor man på den klassiske flue binder vingen ind af to omgange.
Vingen afsluttes med at binde to smalle sektioner brun kalkunhale ind på hver side af stackvingen. Med dubbingnålen deler jeg kalkunfjeren, så jeg får to sektioner, der er helt ens. Hver sektion består af tre eller fire fjerstråler. Fjersektionerne bindes ind en efter en på hver side af fluen. Man bliver ikke fuldbefaren fluebinder fra den ene dag til den anden, men jeg håber, filmen har givet lyst til at finde fluebindingsgradet frem. Og husk, at selvom fluen ikke er bundet perfekt, kan den godt fange fisk.